Halløjse, goddag og goddag, og velkommen til Destiny. Og vi kom fra at ligesom at være på vej ind et eller andet sted og dræbe et eller andet, smadre et eller andet, hvad fint nu det er. Og forsinke, jeg mener, at det hedder The Hive eller sådan noget. The Dark. Darkness. Jeg kan ikke helt huske det. Jeg kan ikke dømme. Sådan. Okay, vi skal bare den der vej til den store, gabende port. Lyder som en plan. Da-da-da-da. Ja, jeg tror troldmanden ikke kan lide mig. Aha. Bladre, bladre, bladre. Ep. Sådan. Det fungerer også. Okay, så skal vi bare følge den her fine store ledning. Ja, vi kommer garanteret til at møde et eller andet monster på vejen. Eller i hvert fald på et tidspunkt. Vi møder et eller andet. Det kan jeg næsten gætte. There's the shrine. Find a way through. Huh. Whoop. Uh-huh. Sådan der, du er trænet. Så er der bare flere tilbage. Mange flere tilbage. Bombe! Sådan. Ja, yeah, det er et kæmpe monster. Åh, oh, gud! Ned med dig, ned med dig, ned med dig! Sådan, okay. Ah, ned med dig. Og ned med dig, op. Oh. Kom her, kom her, ja, så, ja, okay. Godt. Så langt, så godt. Sådan der. Okay. Nå. Hvad har vi så her? Okay. Hvad? Og dræb. Det går da udmærket det her, det må jeg da sige. Vi er i live. Det er et godt tegn, efter min mening. Og jeg tror, vi er der. I'll look for a weakness. Okay. Nu kommer der vel ikke rigtig mange monster efter os, fordi du gør det her, ligesom altid. Det gør der.
power far beyond the edge of the system. Uh-huh. Just find a way to break the link. Mm-hmm. The God Bomb. Just hope we don't get sucked into some transdimensional vortex. Hvad? En hvad? Ja, okay. Jeg tror, det er farligt. Efter hvad jeg kan høre på det. Er det en kæmpe lyse mand? Åh, masser af fjender selvfølgelig. Det der er en stor hund. Og se ham der. Vi løber tør for det, selvfølgelig er vi det. Løv. Okay. Okay. Sådan. Der. Væk. Okay. Sådan. Okay. Hvad op? Sådan der. Sådan. Og de er du. Det gik da udmærket. It's weakened. Destroy it. Okay. Time out. Jeg skal lige lade. Time out. Sådan der. Så tror jeg smadrer den. Sådan. Level 9. Booyah. We severed their connection. The shrine, it was communing with something out there. Their god or king. Well, not anymore. Whatever it is, it's still out there. Okay. Okay, så ved I det. Ja. Ja, anyway. Og hvad fik vi? Vi fik maskingevær og en rustning. Perfekt, det er godt, ja. Det er så godt. Og så kan jeg næsten gætte, vi skal hen til tårnet nu for at aflevere nogle ting, som vi får flere opgraderinger. Og hvad kan vi opgradere? Den der, okay. Og det var så det. Og så skal vi også have kigget på, hvad det der er. Og den tager vi i brug. Ikke vand. Og den der er noget bedre. 32. Væk med den der. 28. Væk med den der. Sådan. Vi ser da mere og mere sej ud. Altså, den blå hjelm passer godt nok ikke så meget sammen mere med det, men vi ser godt ud. Ja, man. Woo. Nå, så skal vi garanteret til tårnet. Ja, det skulle vi også. Så der tager vi sgu da bare hen, så. Ja. Ja. Det gør vi altså. Ja. Du. Ja. Na. Hvad kommer vi os? Okay, nu bevæger vi os godt. Jeg tror lige, vi sad fast der lige pludselig. Det vil have været nederen.
Men det fedeste indtil videre, det er, at min optag, den fungerer endnu. Der er ikke sket mere indtil videre. Så det er jeg faktisk meget glad for. Så det var bare lige noget, jeg kan nævne, så hej. Ja. Hvad kan jeg ellers snakke om, imens vi sidder i den fine lonely skærm her? Jeg har sgu ikke rigtig noget. Det er lidt nederen. Kan jeg vide indtil, hvor langt vi er fra at gå op i level 10? Det kiggede jeg faktisk lige på. Det burde jeg have gjort, men ja, jeg tænkte sgu ikke så meget over det. Nå, men vi har en del steder, vi skal indtage. Det første, det er så ham her. Cryptrack, sådan noget. Den scene. Penge. Og vi skal se den der, og den der. Hvad blev det så? Det blev to håndpistoler. Den ene til level 10, og den anden til level 8. Så skal vi prøve at tage den i brug. Og så fik vi den der, det er også første level 10, så den beholder vi bare indtil videre. Ja. Og så det næste, det er vores fine postkasse her. Og det er den. Ah, den er vi nødt til at vente med, så skal vi lige hen med det her. Og i stedet med den der, sådan der, og så tilbage hertil. Så den her. Ah, okay, vi er næsten halvvejs til at være i level 10, perfekt. Goodbye. Og så tilbage hertil. Og den der. Godt. Og så det sidste. What do you need? Nothing. Oh, den der. Starting to mess the little guy. Oh, så skal vi hen til våbensmeden. Hold da op, der er mange level 25 og sådan noget her omkring. Det var da lidt vildt det her. Ja. Og så skal vi bare herhen. Og så skal jeg bare have et våben, som virker fedt, hvad det her. Det er en automatisk rifle. En scout rifle. Jeg tror, vi tager den her. See if the sights need adjusting. Sådan der. Godt. Så har vi fået rifle igen. Booyah. Jeg tror lige, vi smider nogle af de ting, som vi ikke rigtig kan bruge ind her. Jeg kan se, det er noget af det andet, vi har. Den der kan vi godt gemme indtil videre. Den kan vi godt slette nu. Og det samme med håndpistolen. Hvad der ellers, som vi ikke... den der. Okay. Så... den der væk. Og den der væk. Yes. Indtil hvor mange penge har vi efterhånden? Vi har 3.000. Perfekt. Og den har vi snart klaret. Perfekt. Ja. Nå, men ja. Vi skal bare ud i rummet igen. Og til vores næste mission, jeg ved ikke, hvor meget vi kan nå alligevel der, men vi kan prøve, se hvad vi kan nå, og så må vi bare tage det forfra næste gang. Forhåbentlig så fungerer min optag ordentligt over næste gang, fordi at, ja, den har drillet lidt, må jeg sige, hold da kæft. Guard Venus. Og level 10, og det vi er i level 9, så det er fint tæt på. Så vi tager bare derhen, jo. Du. Our new friend must have access to extraordinary methods to have reached out to us like that. The radio message she sent came from somewhere in the jungles of Venus. Mm-hmm.
This colony was built by the Ishtar Collective. Records say they once studied ruins older than humanity itself. We thought this was all lost in the collapse. Ja. I don't like us getting dragged out here and not being able to get the lay of the land. There used to be a guardian outpost nearby. Let's see what they have on this place. Okay. Så det første mål, det er at aktivere den der outpost for vores fine scooter. Så det lyder som en god plan. Det ser meget godt ud det her sted. Sikke en udsigt. Ja, fokuser på missionen, Kevin. Vi skal bare følge vejen her, så det er rimelig enkelt. Jeg kan se, at vi har nogle fine venner hernede. Du. Sådan der. Ej, hvordan går det, kammerat? Godt at høre. Rigtig godt at høre. Så skal vi bare ned her, og så lige herhenne. Derhen ved det hus der. Og så skal vi bare aktivere det, og så har vi vores fine scooter igen. Og lader vi rammer elendigt. Bop. Sådan. Tror jeg. Der er flere. Ah, der er ikke flere. Godt. Bare aktiver den her. We're linked. Booyah. Fire is accessible. Sådan. I hear about some war machines called the Vex. Indestructible, relentless, supremely intelligent. And they can teleport. Great. Guardians used to have sensors to track them. Let's get them back online. Ja. Aktiver scooter. Åh, vi kan ind i bil. Yes, sir. Du. The Vex sensor should be up ahead. Whoop. Sådan der. Ah. Det var da utroligt. Sådan der. Meget bedre. Men ja, vi har lige fundet den. Der er perfekt. Der er vi herinde. Ikke en sky. Men jeg tror så også, jeg var afslutte for den her gang, så jeg håber, I kunne lide den her episode af Destiny. Hvis I kunne, så skulle trykke på ledeklammen. Hvis I gerne gider følge med filmen, så skulle trykke på abonnerklammen. Husk at trykke på D-klammen, og det var vist bare det hele. Så ses næste gang alle sammen, og farvel.